Læs det her. Kære medstuderende på Greve Gym. Jeg har en erkendelse at gøre. Jeg, Store A, leder af Saft, erklærer hermed, at ingen fra gruppen nogensinde har fået fisse. Dette er grundet vores manglende evne til at producere denne saft, som bruges under samleje. Derfor erklærer jeg til dags dato gruppens ophør. Wow. Jeg elsker saft. Saft giver mig mere kraft. Saft, saft, saft. Fun saft. Saft er godt. Især grøn saft.